Du er skuespiller og laver alt fra comedy til julekalender. Og, altså, laver du nogensinde sådan alvorlige ting? Det meste, jeg laver, har faktisk været sådan drama. Rigtig drama. Okay. Men det, jeg sådan er blevet mest kendt for, det er selvfølgelig Adam og Noah. Ja. Og nu tænker jeg, den er faktisk egentlig også, altså julekalenderen, den er også sådan forholdsvis alvorlig. Ja. Spiller sådan en ret stram karakter. Og så har jeg så lavet en masse ting på filmskolen og en masse andre tv-serier. Ja. Og det er lidt noget andet, end det, vi laver. Ja. Altså stand-up-delen. Fordi at, når du arbejder på en film, så du gør bare, hvad de siger. Ja. Du får at vide, du skal gøre det her. Og så, ja, det kan jeg godt. Sådan, ja. Jeg havde på et tidspunkt langt hår ned til, længere ned til skuldrene. Ja. Sådan, må vi ikke klippe dit hår? Jo, det gør vi bare. Det kun taget 3 år at vokse ud. Ja. Jo, det klipper vi bare. Ja, kan du lige tage dig 20 kilo? Jo, det gør jeg bare. Led i et helvede i 3 måneder til specielt en film, hvor... Hvor der går 3 måneder, jeg taber mig 15 kilo og begynder at stå sådan forholdsvis skarpt. Ja. Ikke fordi jeg ikke står skarpt normalt. Nej. Nej, og ender skulle faktisk... Skulle du være buff? Nej, ikke buff. Nej. Jeg skulle spille en, der var sådan undercover. Ja. Og det var en film på filmskolen, så ingen ser den her film. Nej. Jeg må ikke få filmen. Jeg må ikke bruge den i min showreel. Det er bare en film, vi har lavet, og så er der ikke mere om det. Får du noget for at være med i sådan en film? Meget lidt. Men instruktøren vil jeg rigtig gerne arbejde sammen med. Så han er skidedygtig. Så jeg tænkte, fint. Det kan kaste noget andet af sig. Lige præcis. Eller jeg kan, men vise, også, vi kan vise nogen. Ja, men erfaringen, når du... Ja, hvis, lad os sige, Anders Mattesen ringer og siger, vil du lave et show med mig? Så sådan, jo, det kan vi godt. Mm. Så jeg kunne lære en masse af ham og få en masse erfaring og sådan noget. Og det ender bare med, at jeg siger ikke nej på noget tidspunkt til ham. Alt, hvad han beder mig om, siger bare, ja, det kan vi godt. Ja. Så hvis han har sagt, kan du lige bukke dig forover og tage bukserne af, så siger jeg, ja, lad os gøre det. Ja. Det spurgte han heldigvis ikke om. Nej, han ender faktisk med, han siger til mig, vi skal lave en scene, hvor med den her, jeg spiller, at jeg har en søn, der er 4 år gammel. Ja. Vi skal lave en scene, hvor vi skal vise, at du har det rigtig dårligt, så du er ond over for dit barn. Ja. Okay, og det kan man ikke rigtig forberede en 4-årig på, så man gør det bare. Du ved, man skiller bare det her barn ud. Og jeg tænker, ja, det gør vi bare. Det har jeg tit tænkt, hvad gør man, du ved, niver man dem og sådan noget? Men, jeg fik bare at vide, råb af ham, så han græder. Så jeg, okay, lad os gøre det. Så er rundt nu. Hans forældre var til stede, de sagde, det er fint nok, og de vidste godt, hvordan han gør det. Det gør det ikke bedre, jeg ved det godt. Nej. Hvad med kommunen, var de der? Nej. Der var heldigvis ikke nogen sådan tillidsmand eller sådan. Det var bare rock and roll, en kamera og så nogle skuespillere. Ja. Nej, så jeg leger med den her dreng, og så vi står og leger i sådan sørøverskib, og vi leger krig, og det er så her, at jeg kan ikke tåle krig, fordi jeg har været PET-agent, og jeg har det rigtig dårligt og sådan noget. Ja. Så jeg tager fat i ham og råber af ham. Han tudbrøler. Ja. Det gør, at jeg tuder i filmen. Men det fungerer rigtig godt på filmen, men jeg tuder, fordi jeg får ham til at tude. Ja. Og han vil ikke snakke med mig mere, den her dreng. Fordi han har fået ar på sjælen på grund af mig. Ja. Fordi jeg ikke kan sige nej til en instruktør. Og så siger instruktøren, vi tager den igen. Nej. Nej, men det er det. Vi glemte at trykke. Optag, ja. Lyden var ikke lige med. Ja, fuck jeres lyd, bro. Nej, hvad hedder det? En anden gang, hvor han... Der skulle vi så tage den en del gange. Det, man ikke ved om film, eller jeg havde ikke erfaring dengang. Han siger til mig, nu skal du spise rigtig meget mad. Sådan dyrisk, sådan... Og jeg tænker, okay, fint, luksus, det smager godt, jeg skal nok fyre den af. Ja. Så spiser jeg et måltid. Ja. Og de optager det, jeg spiser det her måltid på 40 sekunder. Ja. Altså et fuldt julemåltid, 40 sekunder. Ja. Så jeg, super fedt, vi tager lige for en anden vinkel. Ja. Det gør vi. Så spiser jeg igen, samme måltid, for det skal jo sline det samme måltid. Ja, ja, klar. Ja. Jeg tager det 7 gange. Jeg tager det fucking til... Og til sidst så siger jeg, at vi er nødt til at ringe til en læge. Der er noget galt. Der er noget galt med min mave. Og så er der en af lydmændene, der siger, bare rolig. Det er fint nok. Det sker der ikke noget ved. Du skal måske tillade det et par ekstra gange eller sådan noget. Men det sker der ikke noget ved. Og jeg tænker, min mave sprækker nu. Ja. Og du har prøvet det der, hvor man spiser lidt for meget. Ja, ja. Det er jul. Ja, ja. Du har prøvet det. Det var ikke sådan ment. Men det var det gang. Ja. Sidste ting, som var rigtig irriterende for den her film. Ja. Jeg skal hoppe i vandet ud på Amager Strandpark i december måned. Jeg tror, det var den 14. december. Jeg kan huske datoen. Jeg skal smide mit tøj. Ikke det hele. Det er ikke sådan en film. Jeg smider mit tøj, hopper i vandet, kravler op igen. Og det er ude på en strand, så der er ikke noget læ. Det er bare
kold vind og koldt vand. Ja. Jeg hopper i første gang, jeg kommer op igen. Var det fedt? Ja, okay, super fedt. Må jeg, nej, vi tager den lige igen med det samme. Ja. Okay. Hopper i vandet igen. Går op igen. Ryster endnu mere. Om muligt. Siger han, okay, tag lige en jakke på. Og så får du sådan, fik jeg sådan en sådan dunjakke på. Ja. Jeg er våd. Ja. Og en dunjakke. Det bliver bare værre. Altså, det varmede mig slet ikke. Der var lidt læg. Jeg ender med at hoppe i 5 gange. Ja. Og til sidst, så kameramanden, idiot, han ligger nede i vandet med sådan en våddragt på. Mm. Og så siger han, vent lige, jeg tror, jeg vil gerne prøve en anden vinkel. Og instruktøren kigger på mig og står sådan her. Og så siger han, han kan ikke mere, bare rul, bare optag. Så hopper jeg i vandet en sidste gang, og der fik jeg den der, jeg ved ikke, om folk har prøvet det før, sådan en ængstelig følelse, eller sådan, du ved, sådan en fysisk modstand af mig selv om at hoppe i. Ja. Jeg hopper i, fordi jeg har sagt ja til det her projekt. Så hopper jeg i vandet, kommer op igen, og så kører de mig hjem. Jeg ryster i 1,5 time derhjemme. Ja. Jeg sidder inde i en varm bil, den havde de gjort klar til mig, og jeg kommer hjem. Jeg ryster i seriøst 1,5 time, ligger sådan her derhjemme. Så jeg skulle helt klart have været til lægen. Ja, der ja. Var sket et eller andet, der skete et eller andet i mit system. Det værste er, de 3 scener er ikke med i filmen.